내겐 없었지. Yndlingsgruppe er Superjunior. Jeg hedder Trine, og jeg er Cyborg. Og min yndlingsgruppe er Superjunior og FT. Jeg er Kim, jeg er 14, og jeg kan ikke bestemme mig. Jeg hedder Simone, jeg er 14. Og min yndlingsgruppe er Shiny. Min yndlingsgruppe er Tobias og Shiny. Jeg hedder Trine, jeg er 18, jeg bliver 19 om 2 måneder. Jeg kan bedst lide Big Bang og 21, men hende der, hun har omvendt mig til Shiny. Hej, jeg hedder Sara. Jeg er 19 år gammel, og jeg kan bedst lide Shiny. Lina, vi fylder 17, og jeg kan ikke bestemme mig. Jeg hedder Karina, og jeg er 15 år. Og jeg elsker Timin. Jeg hedder Michelle, og jeg kan allerbedst lide Dongbang Shinki, men jeg er også rigtig stor Super Junior-fan. Jeg hedder Katrine, men I kan kalde mig Kat. Selvom jeg ikke har nogen knorhår i dag, så synes jeg, det er trist. Okay, jeg er 17, og jeg kan lide alt. Jeg hedder Malou, og jeg kan godt lide Shiny, Onio og Temin, og så kan jeg godt lide Super Junior rigtig godt. Tine. Hej Tine. En gruppe. Nå, Super Junior, jeg er ILF. Jeg hedder Stephanie. Hej Stefan. Hvad er dit problem så? Hvem kunne du ikke give slip på? Shiny. Jeg hedder Anne. Hej. Jeg er 17 år. Men jeg kan godt lide Beast, hvis du det. Okay. Jeg hedder Christine, og jeg er 18 år. Jeg har ikke rigtig nogen grupper, jeg foretrækker, tror jeg. 내겐 없었지. Stefan, hvor er vi på vej hen? Vi er på vej i, er det ikke Hvidovre Storcenter? Nej, Hvidovre Stationscenter. Hvidovre Stationscenter! Hvad skal vi dernede? Vi skal købe Til kage. Til kage. Hvad for en slags kage er det? Chokoladekage. Hvorfor skal vi bage den? fordi vi skal til K-pop i morgen. Woohoo! Og 2011. Og
2011. Alle de K-pop-dans, at jeg overhovedet kan helt ud til tunnelen. Ja, jeg kan. Jo. Sorry. You better run. Run. Det er tur. Jeg kan være der stand. Altså, hvor skal jeg trykke, eller gøre? Du skal ikke trykke noget af den. Jeg skal bare... Og så gør jeg det alle tre. Sorry. Du er vanvittig. Tada! Og en krammer. Sådan. Tusind tak. Kan vi danse salsa? Ja, jeg har lært salsa. Ja, men jeg ved ikke, om jeg kan den. Det er det. Ja, du kan det. 1, 2, 3, 5, 6, 7. Tada! Okay, go! 400 igen. Fuck det. Den var på 400. I love you. Ja, så må jeg lige finde et blik i hendes køleskab. Ja. Nej, det er der ikke. You deserve it. Hvor må vi egentlig se håbløs ud, når man bager her, ikke? Fordi vi skændes bare og alt muligt. Hvor meget er det? Så meget Det feder jeg op i morgen, bare så I ved. Tell you. Okay. That's why.